Det skal nok lade være, ja. Jamen, jeg er 41 år gammel, og jeg har 2 drenge, Sander og Theo på 13 og 15, og gift med Jesper. Samtidig så har vi mormor boende hjemme hos os, som har været en kæmpe hjælp i det her opstart af Bear Move. Jeg har mange års erfaring med træning, og været træner igennem mange år og er uddannet inden for kost og ernæring. Og har i mange år gået med drømmen om at skabe det her sted, som Bear Move et eller andet sted er begyndt at udvikle sig til i dag. Jeg har gennem tiden hele tiden gået og tænkt, skal ikke. Men da jeg så blev 39 og nærmede mig de 40, så tænkte jeg, skal det være nu, så skal det være. Jeg starter det her træningscenter, som skal være noget andet end bare et træningscenter. Det skal være et sted, hvor folk kommer, og det skal være et sted, hvor folk bliver set, når de er her. Vi kender hinanden. Vi har et fedt sammenhold her, og det skal være et sted, hvor der er en god kvalitet på træningen, og ikke kun en mængde af medlemmer igennem. Og det er det hele handler om hernede. Det handler om at komme i bevægelse, og det handler ikke om, at du er stærk, eller at du kan løfte 100 kilo i dødeløft, eller du kan løbe 5 kilometer på under 20 minutter. Det handler bare om bevægelse. Så det her fællesskab, vi har bygget op efterhånden hernede, det handler om, at vi alle sammen får en eller anden form for bevægelse, der gavner os på længere sigt. Jeg tror, jeg er mest stolt af, at jeg efterhånden har skabt et sted, hvor der kommer så mange glade mennesker hernede. Der kommer så mange glade medlemmer, som jeg føler i hvert fald, når vi er hernede, og når vi går fra, har haft en fed oplevelse. Og jeg er mega stolt af, at der går nogen herfra og fortæller andre om, at de har haft en god oplevelse hernede. Det er jeg stolt af. Altså, Bear Move handler ikke kun om mig. Bear Move handler lige så meget om dem, der har valgt og vælger at være en del af Bear Move. Og jeg tror faktisk, at vi kun lige er begyndt. Ej, fedt. Og det er bare det.